Jo, hvad så, vloggen? Velkommen til den her video her. Jeg er lige i gang med at bakke ud i indkørselen, fordi at klokken er 5 om morgenen, og jeg skal en tur til København. Og hvad skal jeg i København? Jo, jeg skal til en festival. Tænker jeg nok, festival er alting ikke aflyst? Jo, det er det. Men min gode kammerat Faustik, som er musiker, producer, all the shit, DJ, han er sammen med sit team, stående af en fyr, der også hedder Jonas, som jeg kender. De har simpelthen lavet en 24 timers online streaming festival. Så det vil sige, lige siden klokken 2 i går, der har der været non-stop musik inde på deres Twitch-kanal. De mangler simpelthen nogle værter til at slutte dag med. Så jeg tænkte, at jeg tager fandme til København. Jeg sad og snakkede med Faustik klokken ved midnat i går. Skal vi nok ikke lige køre ud på offentlig vej, og så sidder og vlogge videre? Det var nok uansvarligt, selvom man egentlig godt må. Jeg snakkede med Faustik klokken 1 i går, og han var sådan lidt, ved du, det har været så fedt i dag. Og jeg har hjulpet til hjemmefra med at have nogle fede moderators, der har hjulpet med chatten og sådan noget der. Så for der ikke har været mange toxic folk inde, det må der altid være nogen af. Kom, jeg skulle arbejde en spontan idé i går aftes, ved du hvad? Jeg booker færge. Jeg kører afsted i morgen tidlig sammen med min gode kammerat Jakob. Så ser vi, hvad der sker. Så jeg skal lige nu ind til Aalborg for at hente Jakob, og så skal vi mod Aarhus for at tage færgen til Sjællandsøjet. Let's go. Oh, Jakob. Klokken er kvart i lort. Og vi skal afsted. Nice. Hvad skal vi nu, Jakob? Skal der jo fucking focaccia. Klokken er 6 om morgenen, og vi skal have focaccia, mand. Så er det jo til eksmorgenmad. Det er altså power move nok bare lige at have en halv spise chokobolle ved Maxen. Så har vi selvfølgelig købt gamermormad. En liter mælk og nogle Coco Pops. Ja, fuck dit drøb, drøb. Jeg sagde nej. Jeg sagde hvad? Jeg sagde det. Hvad, Jax? Hvad skal vi have til morgenmad i dag? Altså, vi har lavet the greatest cup of the century nede i Netto. Så ja. Men jeg har ikke nogen skål, jeg skal i. Så jeg kørte den sgu bare lidt på gefylen. Hvad? Det er det kan jeg ikke se. Hvad? Lugter godt. Men spørgsmålet er... Det er godt, spørgsmålet er jo... Kære mand, altså det der med, putter du mælk ovenpå, eller putter du Coco Pops ovenpå mælken? Men altså, her må man gøre det ligesom sådan lettest. Okay, det. Jeg tror, det er det dummeste, jeg nogensinde har set det der. Okay. Ja, okay. Hvad er det? Kom bare ikke det der, Jack. Bro, det er en fuck, det røger ud. Det er ikke med til, at de der... Nej, det gør jeg. Styr på det. Stop din fucking idé. Må man gøre sådan her? Nej, stopper du det der. Hvad skal du, Jacob? Ja, jeg skal have en smøg, du finder. Jeg får det på. Nej, nej, jeg skal. Lad mig ikke røre det der. Lad mig ikke røre det der. Snap. Hvad gør vi med den her? Er ikke nogen ski? No way. Der er en hel kasse. Ambassadør og sådan noget jo. Ja, ja, hvad så? Vi er nu landet på Djævleøen. I wish we were, man. Fuck, Norwegian flyver ikke mere, man. Ej. Min aktie lige faldet. Ej, Jim Gustav også. Han købte den til 8 kurs. Jeg købte den kun til 5 eller sådan noget. Ja, han er mere anti-stunks. Og han købte for 100 laks, gør han ikke det? Men til gengæld, hvis de så overlever, så er det altså bare stunky donkeys. Det er stunky donkeys. Man køber nok. Forstår du ikke det? Hvad ved du, du kunne faktisk købe Eurojackpot-billetten, ikke? Og så skulle du skrive de der 20 cifre ind. Bro, jeg har kun vundet en lille Eurojackpot. Der er rig, og så er der Eurojackpot-rig. Hvad så? Så er man her på et sprog. Så er jeg ikke sagt. Skal jeg lade mig lige med at følge mig med, at jeg er gang med en t-shirt ned i buks. Er du ved at strippe for mig? Ja. Nice. Det er deroppe, det hele det foregår, så der skal vi op. Og vi skal have forbi. Man kan også godt bruge sådan en her til byture. Ja, det har vi gjort et par gange også. Fedt. Mamma, så jeg og KB er ankommet. Og du har fået en skalborg-champagne allerede? Ja, men det stod der på vores rider. At vi kan du lige forklare, hvad en skalborg-champagne er? Det er halv vodka, en lille smule grøn saftevand. Og så det billigste sportsodavand, du kan finde i din lokale Netto. Boom. Bangerdrinken over dem alle. Og jeg har fået headset på. Jeg er klar til at gå live på X-Factor. Jeg får en snegl lige, der fortæller mig, hvad jeg skal gøre. Og så har jeg den her, hvor jeg kan fortælle folk, hvad de ikke skal gøre. Så det er sådan lidt both way communication. Så hører min nye mixtape, der hedder Jägermeister Red Bull. Bare følg med. Det kommer ud her på mandag. Bare hør med. Ja. Techno Dad. Hvornår kommer den endelig ud? På fredag. Techno Dad. Techno Dad er ude på fredag. Link i bio. Ej, det ved jeg ikke. Jeg tror, Link i bio. Kæft, mand.
Får du kværnet noget økologisk, så vil jeg så komme til København. Husk at spise grønt hver dag. Once a day keeps a doctor away. Nice. Nå, status er, at vi har fået doneret rigtig mange penge ind via MobilePay. Så det er top banger. Og hvis vi når 100.000, som sagt, så skal jeg op og spille fordansanger. Jeg har også lovet nu, at jeg skal spille Golf 5 jungle-versionen. Øj! Det er Golf 5 for 2K9. 20 på den liter, og ikke så meget at sige. Det er fucking vogn. Tysk, det er stil. Kæft, mand, det bliver grineren. Altså, det er lige for, at jeg vil gøre det sådan gratis. Eller det gør jeg så også jo, mand. Men altså, gør det uden de donerer. Ej, vi tager 50%, ikke? Non-profit, selvfølgelig. Så det betyder uden skat. Altså, jeg er jo en velgørenhed i sig selv jo. Altså, jeg er et barn, så... Hey! Så nu, Jacob. Så er klar. Skal op på taget. Jeg skal op på Obo's tag. Hvad fanden, han skal til at spille lige om lidt, og vi skal lave det sidste interview deroppe. Jeg skal nok ikke spille fordansang i dag, desværre. Ej. Jeg har fået at vide, at de bare skrider, at når klokken står 2. Så det kan vi ikke nå, tror jeg. Sindssygt, mand. Er du klar? Ja. Fuck, hvor er det vildt, det her. Det er crazy. Det skører i det her med, okay, vi skal lave noget på toppen af Operahuset. Alle dem, der donerer, 1000 tak. Det er så vildt. Vi har fået et peace-tegn eller to sekunder. Det er meget udefinerbart, hvad det er. Men vi kunne ikke blive bedre. 2 minutter. Det er 2 minutter. Det er det der, jeg laver ikke TV. Så jeg ved ikke, det er sådan noget... Hvordan er vibe-checket? Vibe-checket, det er så godt nu. Vi står her og fester med vores fande. My man. Og lige efter, så skal vi kraften til Aarhus og spille en drive-in-koncert. Det er fedt, ikke? Hvad så? Ja, Jacob, han har drukket lidt, så... men altså, jeg skal køre, så han kan drikke jo. Ved du hvad, den dealen det var, Jacob, du er nødt til at tage med. Så kører jeg begge veje. Ved du hvad? Så er det godt, at det her event, det er sponsoreret Red Bull og Jägermeister. Så viser du selv Monster med, dog? Så siger vi COVID-Hagen! COVID-Hagen! Kom så, dreng, giv os lidt girl power, kom så! Ah! Ja tak! Godt fucking gjort, drenge! Skal du moshpit ind i bilen med den der? 24 karat guld. Nice! Wow! Nej, det var en flaske, han kørte over. Nå, men jeg venter på den der bil, der den gider åbne, fordi at der ligger mine ting ind. Men planen er nu, at Faust skal lige hjem og have en team på øjet. Han skal være spille i Aarhus, har vi fundet ud af. Så vi skal til Aarhus en gang, og så skal vi til drive-in-koncert. Det har jeg aldrig prøvet før. Det er han sgu ikke. Så det er vores første corona-koncert. Vi har en bøf. Vi skal have en bøf. Lille bitte bøf. Okay, kammerat med kammerat mongol. Hvad så? Altså, er du træt? Jeg er lige ved at spise med min søster, og så kommer jeg bare tilbage til JK, der bare ligger i bilen og bare bobler ud, mand. Det var godt. Kan du have en tur med en lue med? Ja, lige en til. Bare lige en enkelt. Ja, så skal, den skal også lige være white, så man lige får begge af med. Sådan der. Det ser godt ud, det der. Ja. Hej, velkommen til endnu et afsnit af... Bloggen. Afsnit af bloggen. Ja, endnu et afsnit. Og vi sidder her på, på den båge der. Og det er rigtig, rigtig fedt. Ja. Fuck, man. Jeg har ikke sovet i et år. Tre dage, tror jeg. Straight. Og så fandt vi Jax, så prøvede vi ind i hans bil og stjal hans kamera. Det var meget sjovt, for vi vidste, hvis kameraet. Og det er nemlig det. Sorry, Jax. Jeg sidder her i intens øjenkontakt med kameraet herinde. Jeg kan rigtig godt lide en intens øjenkontakt. Jeg kan se mit eget øje derinde, så bliver det helt syret, det her. Jeg sidder lige her. Nu sker det. Shit. Yo, hvad så? Jeg har tabt den eller hvad? Jo, hvad så? Hvad er det for en blog, jeg laver intro til? Har du ikke lavet intro 3 gange nu? Jamen, jeg ved ikke, hvad for noget, jeg laver intro til. Det var en blog. Nå. Jeg skal være grib, jeg prøver at lave den her intro. Det er en meget fin kameraføring og sådan noget. Jeg har øvet mig på den længe. Jo, velkommen til en liv i dag. Hvad for en kanal? Velkommen til endnu en dag i Faustix liv. Subscribe. Husk at subscribe. Subscribe.
Husk at subscribe. Og hvis du er i tvivl og har flere spørgsmål, så lige over i hjørnet, der kan du swipe op herover, der kan du subscribe herhen. Welcome to National Geographic. Here you can see the fine art of a video director who's really fallen asleep. He's beauty when he sleeps, but he can be madly dangerous when you wake him up. Their natural habitat is in a computer office, but today we found him on a boat. We might not know how he reacts when we wake him up in just a second. Rigtig fed mix der. Bro, bro. Hvor skal vi hen nu, bro? Bro, hvor skal vi hen? Jeg skal på Go. Åh, these nuts. Skal vi have nutsene? Got him! Vi skal skynde os, bro. Vi skal have nuts, man. Ja, nuts. De lukker om 2 minutter. Vi secure the bag, boys. Vi skal til the car. Åh, ja. Kæft, den var svær at finde. Den lå under sådan en, eller ved siden sådan en busstop, der er inde i sådan noget, der er telefontorvet. But we found it. Vi fandt den forkerte butik til at starte med, guys, så vi skulle til at køre ind til midtbyen. Det kan jeg. Skal du lige inspekte dem? Skal vi lige have review? Hvad så allesammen, velkommen til det her donut review. I dag der skal vi spise donuts med hinanden. Vi har fået en omgang af donuts for donuts her i Aarhus. Lad os lige se på dem. Nej, ej, hvor er de. Wow. Så vi kommer backstage. Literally backstage. Nej, jeg har ikke sovet i 3 dage, mand. Okay. Så er der POV unboxing. Okay. Ligesom porno, har jeg hørt. Det ser vi ikke. Wow, wow. Det var whole moon level. Det kan noget. Nej, det er sindssygt. Nu kan jeg tage det hele lige pludselig. Og de koster kun 25 kroner. Okay, så er der bare sukkerchok på fuld smør der. Det er velstandsdonut, det der vil noget med dig. Din donut. Describe taste. Bunny. Tasty. Sweetie. Funny. Haha. Sur slik. Bedst slik. Det smager vildt nok. Disse 8 af dem der. 6 af dem der. Tror han, du var for fuld? Ja, jeg skal sige, hvad for fuld. Ja, for fuld. Hvad så? Velkommen til nyt afsnit af Donuts Manning. Her mod Jack Style. Mit navn det er ikke. Ej, hvor skal jeg til at spise. Det er det, man kalder en cream pie. Ej, jeg får en helt dårlig pie. Altså, se. Den er sådan, den ser for cremet ud til, at jeg tror, jeg kan spise det. Det er smør. Det der. Bombetten. Men hvordan smager den? Smager den af 200 views på støjen, eller hvad? Den her, den smager likes på Instagram, det er helt sikkert. Oh, ej! Nu har vi stjålet Jakobs kamera. Sig et eller andet, Kasper. Hej Jakob, vi har stjålet dit kamera. Hvem Jakob? Det er en, der hedder Jakob. Vi har taget hans kamera. Det er hans kamera. Jakob, håber du har en god aften. Hej Jacob, undskyld, vi har taget dit kamera. Vi spiser dine donuts nu, så der er ikke flere taste tests til dig. Sorry. Okay guys, det er simpelthen alt for crazy, mand. Prøv lige at overveje. Jeg står på sådan en plads inde i Aarhus, hvor der bare er parkeret biler. Jeg tog til København i dag, inde i Aarhus, og jeg skal hjem til Aalborg i aften, højst sandsynligt. Kæmpe dag, kæmpe dag. Er du klar? Hey, ja! Hey, ja! Har du fået jokes, du klar? Ja. Hvad er en skoler af største drøm? At få en fartbøde. Fordi den er langsom. Fortæl lige på en. Hvad sker der, hvis man blander en Fiat og en Skoda? Fiasko. Nice. Det kan noget, det kan noget. Hvorfor har Gordon Ramsay så meget kakaopulver i sit køkken? Det ved jeg ikke. Han er kok, jo. Hold da kæft. Guys, jeg kører hjem nu. Tak for vejen. Altid fucking fornøjelse at have besøg af Jaxi, man. Jaxi boys. Okay. Og ved du, vi har snakket om at lave noget fedt af i sommerferien. Ja, kommer masser af nye. Fordi nu er der jo sygt mange ting, der aflyst på under corona. Så skal vi hygge. Så hygger vi. På afstand. På afstand. Indtil Mette, hun siger, det er okay. Jeg smutter nu. Ja, også mig. Ses. I går. Ses. Ses. Ja.